vi er jo en bestyrelse på 9 medlemmer, og formandens opgave er især at styre bestyrelsesmøder, altså lede bestyrelsesmøderne. Koncertsalen Alsion har fundet sig en ny formand i form af tidligere næstformand Ole Balle Petersen. Efter A.P. Hansen trådte tilbage som formand, sidder Petersen nu for bordenden til bestyrelsesmøderne, der er med til at sørge for, at koncertsalen spiller den rigtige tone. Jeg er barnefødt, som man siger på de kanter, og opvokset i Hobro. Jeg er oprindelig bankuddannet og har bevæget mig det meste af mit liv inden for de økonomiske rammer. På et tidspunkt så blev jeg ansat hos Dansk Shell i Fredericia, og de flyttede mig til København, og der fik jeg et job hos NESA IFV, som på det tidspunkt var Danmarks største elselskab, og NESA som distribution og IFV som kraftværkerne. Det er alt sammen siden overtaget af DONG. Der blev jeg, det er en kort version i forhold nu, der blev jeg økonomidirektør og finansdirektør. Og så søgte de i Sønderborg en administrerende direktør. Det var ganske vist et mindre selskab, men der kom jeg jo så til at sidde på bordenden og få, om jeg så må sige, mit eget selskab. Så det søgte jeg, det fik jeg, og har været i Sønderborg lige siden. Det er 24 år siden. Hvad skete der så med det selskab? Ja, jeg har jo så brugt meget tid, min direktørtid, på at lave fusioner. Da jeg kom til Sønderland, jeg kan ikke engang huske, om der var 12 eller 14 større og mindre elselskaber. I dag er der ét, SE, og ESS slugte et par selskaber, og min sidste gerning var faktisk at få skabt SE. Jeg var initiativtager til, at det kom op at stå, og der gik Sønderborg så ind i SE, Sydenergi, som det jo egentlig betyder. Så ESS eksisterer som navn, ikke mere, men vi laver stadigvæk noget arbejde. Da vi startede de der forhandlinger med at fusionere med dem ude vestpå, så sagde jeg til min daværende formand, Christen Philipsen, at når det her lykkedes, så ville jeg godt have en aftrædelsesordning, og det fik jeg, og så havde jeg været pensionist lige siden. Hvordan kom du så med i fondbestyrelsen for Koncertsalen Alsion? Ja, for 10 år siden. Vi havde 10 års jubilæumskoncert her i efteråret. Her i koncertsalen og med orkester og det hele. Der blev der samtidig stiftet det, man kalder en ambassadørforening. At folk de kunne købe stolene. Der er mange, der har navne på stolene her. Og som det altid går, Danfoss køber en strive, og Sydbank har nogen, og på private har jeg selv. De kostede 4.000 kroner plus moms, så det kostede 5.000 kroner for de navn klistret på en stol. Den her ambassadørforening skulle have en bestyrelse, som jeg så blev valgt ind i, og af de ambassadører, de stoleejere, der var. Og der, den her forening, den kunne udpege 2 medlemmer til fondsbestyrelsen for koncertsalen. Og der blev jeg så den ene, der blev udpeget. Og der har jeg lige fra starten været næstformand fra 2007, efter A.P. Hansen, vores tidligere borgmester, som jo var, han er sagt, født formand. Det er jo A.P. Hansens, må man vel nok sige, store fortjeneste. En af hans store fortjenester, at vi har den koncertsal i dag. Nogen tror næsten, at han har bygget den helt megne hen, og det har han selvfølgelig ikke. Men han har været idémand og initiativtager, og han var rette mand på rette sted, og hvis ikke vi havde haft AP, så havde vi nok ikke haft koncertsalen i dag. Og det er et fantastisk aktiv for byen. Jeg kan love dig for, at både Åbenbro og Haderslev, hvad de hedder, alle sammen tønder, de misunder også den her sal. Og mange andre i øvrigt ude i landet også. Men se, det er lidt kompliceret opbygget. Fordi vi i Koncertsalsfonden, vi arrangerer ikke noget. Vi lejer salen ud til dem, der gerne vil bruge den. Og der kommer folk fra nær og fjern. Vi har en fantastisk akustik i den her sal. Nogle påstår, det måske er Danmarks bedste, i hvert fald en af de allerbedste. Og den bedste ligger ikke øst for Storebælt, den ligger i Jylland. Også dem, der påstår, altså mit bunderøvshører kan ikke høre så fint, men der er dem, der påstår, det måske er en af de 3 bedste i Europa, med hensyn til akustikken. Det er ikke den største, det er ikke den flotteste. I København har de den allerflotteste, men det er ikke den bedste akustik, de har i København.
Jamen, du er overtaget for AP Hansen som formand. Er det nogle store sko at fylde ud? Jeg har haft mange lederjob i min tid, både som direktør og som bestyrelsesformand. Men jeg har aldrig bestræbt mig på at efterligne mine forgængere. Det duer ikke. Det kommer man ikke langt med. Der skal man ligesom nok have sin egen stil. Man kan godt lytte til nogle gode råd og så videre, men jeg kommer ikke til at ligne AP, nej. Hvad er din stil? Jamen, det ved jeg ikke. Min stil er måske nok lidt mere forretningsmæssig. Jeg er ikke så politisk orienteret. Jo, jeg ved meget om politik, ikke? men jeg er ikke så politisk orienteret. Jeg har nok en lidt mere forretningsmæssig indstilling til tingene. Jamen, hvad er det så, der kommer til at ske nu med dig som formand? Jamen, der bliver jo ikke nogen revolutioner. Vores opgave er jo at sørge for, at vi har en sal, som er i orden, og som er second to none, som det er attraktivt. Den sal er for byen, som jeg nævnte lige før. Og der skal vi sørge for, at den bliver holdt ved lige. Vi har lige investeret 1 million kroner i et nyt højtaleranlæg, og vi skal altså... Faciliteterne skal være så gode, at folk andre steder fra, orkestre, kunstnere osv., har lyst til at komme her og leje salen og bruge den til deres... For eksempel kan jeg nævne Pierre Nielsen, han leger salen 2 gange om året, og så holder han en koncert i hans eget regi. Og sådan er der andre kunstnere, der også gør. Hvad betyder det for sådan Sønderborg generelt, at vi har sådan et sted som koncertscenen? Jamen, det, når man skal trække folk til byen, nu har vi fået en motorvej, og det er jo rigtig nok, at den kan hurtigere bringe folk frem, men den kan jo også bringe folk væk. Altså, jeg hører til dem, der mener, at det er et stort, stort aktiv for byen, når du skal trække folk. Når Danfoss bruger ingeniører, de går ikke alle sammen til koncert, men det er lidt lokkemad, at vi har den facilitet her i byen. Og folk kommer, og der kommer mange tyskere og hører til vores koncerter. Det kan vi jo se nede på parkeringspladsen. De tyske biler med tyske nummerplader. Så der er mange, der kommer hertil for at overvære koncerterne. Jamen, jeg vil bare gerne sige tak for at du snakker med os. Og held og lykke med det. Jo, tak skal du have. Det er jeg sikker på, nok skal gå.